dansk. I dag, Davids salme, den 31. Der står, at der er tale om tillid i kriser. Herre, jeg søger ly hos dig, for du svigter mig aldrig. Kom og red mig, for du er altid trofast. Bøj dig og lyt til min bøn. Grib ind og red mig hurtigt. Vær du min fæstning og mit tilflugtssted, hvor mine fjender ikke kan nå mig. Ja, du er min klippeborg og min fæstning. Du er mit håb og min tilflugt. Mit liv er i dine hænder. Frels mig, Herre, min trofaste Gud. Amen. Thank you.
Fader vor, den bøn, som Jesus selv har lært os. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Mm.